Larsens paratviden om landbrug. Så får vi lige lidt mere med på egen film. Husk at like alle mine film ude på YouTube, og jeg bliver rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Der er simpelthen så smukt og dejligt her ved Sebersund, og vi har også fundet et hus med byens bedste beliggenhed. Det er Hammerslag i aften kl. 20. Bagefter er der sølvsmedning for nybegyndere, og hvordan er det så? Det er pissirriterende, ikke? Ja, og så er det varmt. Så 2045. Hvor på DR2 har de fokus på et meget omdiskuteret udlandsbesøg. Ja. Det officielle Danmark, inklusive kronprinsparet, besøger Saudi-Arabien. Men hvad ved vi i grunden om landet og om den rolle, landet spiller i Mellemøsten? Det undersøger Detektor hver. Og bagefter spørger debatten, er det hyklerisk at handle med og besøge Saudi-Arabien, samtidig med, at vi taler om at udbrede demokrati og menneskerettigheder? Detektor og Debatten Special i aften på kl. 20 på DR2. Og tjene penge på, det er arv. Følg med, når Christian Øjsen Olsen og Erik Brandt er på udebane. Det er virkelig stolt af at være kassedame. Det er. De skal prøve at leve som kassedame, der er endelig mor til tre. Overklasse på udebane. Ny dokumentarserie i morgen kl. 21 på DR1. Tema på DR. P4 morgen. Jeg cykler altid på arbejde om morgenen, og så er det vigtigt at have noget godt musik i ørerne. Jamen, jeg tænder for radioen, når jeg kommer ud i køkkenet, så opdører jeg forordnet, og så slapper jeg godt af, når jeg hører P4. Ja, kan du præsentere nogle ting fra det omværende? Det er god musik og gode værre. Lad os se, morgen på P4. Alle hverdage fra klokken 6.